Goddag og velkommen. I dag der vil jeg binde en natflue til sommerfiskeriet. En rejeimitation, som I ser her. Så jeg vælger at bruge en størrelse 6 rejekrog. Og en sort bindetråd. Cirka størrelse 0,8. Som jeg bare kører tilbage til. Cirka så det passer med, hvor modherren sidder på gården. Det går ikke. Så tager jeg noget lilla marabu. Og lægger ind. Finder afstanden, jeg cirka gerne vil have. Min hale skal være. Og lægger to løstør, før jeg strammer til. Så kan man lige rette det op, hvis der. Og så kører jeg den ellers op. Lige et stykke op. Lige får den til at følge med. Det ligger også en god krop bag os på fluen. Hvor jeg gerne vil have, den er en lille smule tykkere end op foran. Klipper af der. Og så binder jeg ind til. Så binder jeg tilbage. Og lige lidt længere tilbage, end jeg fæstnede den, for lige at få lidt mere samling på halen. Sådan der. Så går jeg ind og tager noget ringneck i en sort farve. Nogle hakler, det kunne være sort spaghakler. Lilla kunne også være et godt bud. Jeg går ind og finder et passende hakle. Og lige med dem her, der er det nederste af fjeren, bruger jeg ikke rigtigt til den flue her. Så det klipper jeg af med det samme. Og så fæstner jeg ellers flue. Kører lige min bindtråd op, så den ikke lægger vej. Så spreder jeg fiberne godt ud. Og så begynder jeg ellers bare at tørne den rundt. Og kører fiberne bagud. Finder lige spidsen. Og kører de øvrige fiber godt bagud. Tager min bindtråd. Kører op og spidsen og fjerne. Hækler. Lige retter, hvis der er noget, der skal rettes til. Sørg for, at det er trukket godt bagud. Og igen, det binder jeg lige lidt sammen, for lige at få lidt mere hold på det. Så fjerner jeg eventuelt lige overskydende fjer. Så går jeg igen ind. Og finder mig et hakel. Gerne et, der er en lille smule bredere end det første. Og piller af. Gentager processen med at klippe det nederste af fjerne af. Binder på. Og så begynder jeg igen bare at tørne det rundt. Og hele tiden sørge for at få fibrene godt bagover. Så er det meget nemmere at arbejde med. Jeg går op og binder ind til igen. Sørger for, at de ligger godt bagud, som de skal.
og binder helt op bag til. Lige klip det over siden af. Så tager jeg noget midges, flash, noget blue pearl til det valg her. Og tager små 10 fiber. River af. Klipper. Og dem lægger jeg så dobbelt med det samme. Og lægger dem nedover. Og får dem spredt godt ud over fluen. Så de dækker mere eller mindre hele fluen. Når de er, hvor jeg vil have dem, skifter jeg fingre, så jeg holder med den anden hånd, så de bliver, hvor de skal være, og binder godt til. Og går op og klipper det resterende af. I retter dem til. Og så klipper jeg dem ellers lidt til, lidt for varierende længder dernede af. Men inden for den længde halen har, synes jeg helt klart giver den pæneste flue, at de ikke strider ud til alle sider. Så kører min bindtråd op. Lægger den over. Så tager jeg en nylonrib. Og går ind og binder på. Op i toppen. Og så bare bagover med den. Hele vejen ned bag til. Det er der, vi skal bruge den senere. Og bare få den helt godt ned bag til. Så den ikke kommer til at ligge i vejen. Og den tager vi bare hen og hæve. Så tager min bindtråd og binder ned bag til og lige fjerne den. Så klipper jeg lige det resterende nylongrib af. Du ikke sidder og spritter. Således. Her kunne man vælge at binde øjen på, men jeg vælger i stedet for at gå ind og finde mig to hakler, jeg mener passer i længden, til at kunne blive kropshakler lige om lidt. Og jeg finder to, helst med cirka samme længde. Og et der. Og gentager igen processen med at få pillet det nederste af. Og jeg lægger dem sammen. Så de ligger så vidt muligt lige oven på hinanden. Og binder dem ind til. Så tager jeg mit signature duping i en After Midnight version, som har en ufattelig masse flash indeni, og samtidig meget mørke nuancer. Jeg synes, den passer rigtig godt til det her fluevalg. Man kunne også bare bruge en mørk duping. Ganske almindeligt, men jeg kan godt lide, at der er noget flash i, så det skaber noget mere liv i vandet. Jeg laver mig en dubbingløg, og finder en passende mængde dubbing. I kan se det her. Hænger vi lige den her hæve. Sætter min fiber ind i løggen.
Og så får jeg det smået godt til. Eventuelt lige ret lidt på det, hvis det er. Når jeg en gang mere. En gang mere. Så den bliver du smået rigtig stramt til. Og så begynder jeg ellers stille og roligt bagfra. Og køre på. Gerne en god tyk bagkrop. Og så kører de løse fibre, kører dem bagover med det samme. Gerne lidt nedad også, hvis det er muligt. Og så tynder krop jo længere op på fluen man kom. Således. Så er min bindtråd frem igen. Binder ind til. Og klipper det overskydende af. Lige sørg for, at alle fiberne er så vidt muligt nedadvendt. Og gerne også lidt bagud. Binder lige ind til en gang mere. Så er det festen oven. Så tager jeg mine to fibre. Mine to hækler, jeg satte bagover tidligere. Kan eventuelt bare tage et af gangen, hvis man mener det er nemmere. Og så kører jeg en 3-4 gange op ad kroppen med det hack. Så lander op blodet. Fæstene. Den er fast. Så er det andet hack. Og gør det samme. Og det gør ikke noget. Fluen ser lidt pjusk ud lige nu. Det ændrer vi på lige om lidt. Sætter til. Fæsten. Tager jeg og klipper de overskydende fjer. Eller. Så bøjer jeg det nedad. Sådan der. Så de er så vidt muligt at nedadbøje. Og gerne også lidt bagud, ligesom med flashfiberne. Eller dubbingfiberne. Så fælder jeg min nylongrib frem. Og gør den klar. Og så tager jeg noget skub. Og finder cirka tykkelsen på kroppen. Jeg har gjort det forvejen. Og det starter med at fæste den op ved hovedet. Nej. Jeg starter med at fæste den ned ved halen i dag. Det kan man gøre lidt efter smag og behag. Og ned. En gang rundt. Sørg for ikke at få for mange af fiberne fra fjerne med op. To gange rundt. Og så strammer jeg til. Og så skår jeg så vidt muligt ind imellem mine fiber. Og så kører jeg en 3-4 gange. 3 passer meget godt i det her tilfælde. Op til grovspidsen, prøver. Folder skummet bagover. Og så vikler jeg lige fast et par gange inde bag krog. Eller inde bag skummet. Så den sidder der. Så tager jeg min bindetråd. Og kører en gang op om skummet. Og så igen et par gange nedover. Så den også holder på skummet. Op på nylon. Riben for den sags skyld. Så sætter jeg for en god ordens skyld. I et halvstik ind over min krog eller to. Og klipper af. Så tager jeg skummet. Og klipper lige af her. Ned ved halen. Der klipper jeg det
trekant. Det, jeg synes, det giver et flot finish på fluen. Jeg fæstner min bindtråd igen. Som vi finisher. Kører et par gange og strømmer til. Kører et par gange og strømmer til. Stikker der sådan noget ud her, så kan man lige gå ind lige og lidt overskyden af. Lige at rette lidt på det. Klipper ikke. Så giver jeg samlingen en lille dråbe lak. Meget forsigtigt. Og så kan man ellers med sin dubbing børst lige rette lidt ud, hvis man mener det er nødvendigt. Kører fiberne godt bagud. Og således. Så er der en rejflue igen. Ligesom den jeg så i starten. Jeg er helt sikker på, at det er en god flue, når vi kommer til de varme sommernætter. Men I er velkommen til at prøve. Håber I kunne bruge videoen.